Mit navn er Annemette Højer Nielsen. Jeg er kunstner. I er lige nu i Sommersted i mit atelier, som er ganske nyt. Det er hernede, mine fremtidige værker skal blive født. Og det har jeg glædet mig til i rigtig mange år. Fra jeg var cirka 5 år, har min mor taget mig med ud og male. Hun har taget mig med til diverse kurser med formgivning. Som årene er gået, har jeg simpelthen blevet ved med at blive i den der kreative verden. Jeg har prøvet rigtig, rigtig mange ting, men er altid vendt tilbage. Og har malet lige siden jeg var 7-8 år. Jeg har været rundt i verden. Jeg har været rundt i verden både som turist, backpackers i mange år. Jeg har været i verden og taget kurser på de forskellige kursus med malerier. Jeg har været på tegnekursus i Mexico. Jeg har gjort en del i at formgive. Efter mange års rejser har jeg taget en uddannelse på Kolding Kunsthåndværksskole. Det er den på det tidspunkt. Nu hedder den Danmarks Designskole. Jeg har en uddannelse med som beklædningsdesigner, fordi at mine forældre synes ligesom, jeg skulle også uddanne mig til et eller andet, man kunne tjene penge ved, synes de. Det synes de ikke, man kunne gøre med kunst. Sideløbende har jeg altid malet. Jeg har haft ligesom to vinkler på min kunst. Jeg har haft den formgivningsmæssige med beklædning, og den maleriske med at komme der på et lade. Hvis I kigger sådan lidt rundt i mit atelier, så vil I kunne se, at jeg elsker at arbejde med noget naivistisk, hvilket også er form, selvom man tit hører, om det kan jeg også male, og det kan man sikkert også godt. Men i alle mine billeder ligger der også en historie. Det er ikke bare hvem som helst. De forskellige figurer, som jeg for eksempel har på mine billeder, de har også en personlighed. Mine malerier er tit og ofte glade malerier. De sætter tit et smil på læben, fordi de også sender nogle signaler til beskueren om, at det her det er faktisk en lille smule morsomt. Tit og ofte kan folk eller beskuerne selv se eller opleve deres egen historie ved at kigge på dem, og så bagefter så kan jeg så se, at de trækker på smilbunden, og så spørger jeg tit, hvad synes du, det er sjovt ved det? Jamen, jeg kan simpelthen se min fætter og mig, da vi var ude og cykle, da jeg var 3 år. Som voksen er man tit tilbøjelig til at glemme alt det, der er sjovt. Det hele det er simpelthen så alvorligt. Så derfor så synes jeg tit, at jeg kan berige menneskene med lidt glad kunst.